har lige været i fortiden. Måske er det et futuristisk rumbageri. Er det dig? Hva? Hvordan ser du ud af dit? Nej, du er ikke hende. Du er bare endnu uden gæst. Kære frue, er de indehaver af dette etablissement? Vi vil gerne købe en kage. Kage? Hvorfor vil de altid have kagen? Så du har faktisk en kage. Vi kan betale! Ja. Ja, I vil betale. Men først, en test. Er I bare færdige? Det er intet for jer. Eller, smerten. Hvorfor al denne smerte? For nej. I lever. Sikke en glædelig overraskelse. Var det det hele? Hvis I ikke vil spille efter reglerne, er der ingen grund til at fortsætte testen. Var kæmpeovnen en test? Ja, I fejlede. Men jeg vil gerne prøve en ting til. Okay, og hvad er det? Elektricitet igennem jer. Hvorfor forlader de mig altid? Ja, vi var meget tæt på at blive grillet. Den skar du lige tæt nok, Expo. Apropos skæve. Måske vil et stykke... Den skal ikke spises.